jamen... Hvad så lige, mand? Velkommen igen, part 2. OF Vlogs har vi valgt. Det lyder vildt. Det lyder vildt. Og det skal være vildt. Og det er det altid i det her selskab. Velkommen. Åh, oh, ja da. Ej, fin kjole. Vi, Det hedder lidt en par to. Vi vidste ikke lige, hvad vi skulle hedde og sådan noget i starten, men... Det er der styr på nu. Det er der styr på nu. Så, ja, som vi sagde tidligere, at vi deler jo nok de her videoer op i nogle stykker, fordi at ellers så ville de blive for lange jo. Ja, det ville de. Vi skal lige på vej. Så det har vi gjort, og det her det er en par to. Og det er det i hvert fald, og par to, den bliver ikke bare vildere, men den bliver også federe. Fordi at nu er der kommet styr på nogle ting, og det gør bare det hele. Det bliver bare meget bedre. Yeah. Han har delt med travlt ham der. Men ja, vi går herude i gaderne. I Fuengiola, eller Fuengiolo. Ja, lige præcis. Ja, lige præcis. Vi prøver at se, om der ikke er et eller andet at lave i aften. Det er åbenbart en eller anden helligdag. Ja, der er noget helligdag. Der står en masse folk oppe foran en eller anden kirke og mente, det var mega sjovt. Der det synes vi i hvert fald ikke, fordi vi bare gerne vil have nogle bajer. Ja. Så egentlig gerne. Altså, det ser rimelig dødt ud i hvert fald. Og klokken den er kun, er det 7 eller 8? Det kan jeg lige tjekke. Skal jeg lige tjekke det? Kan lige... Den er 19.45. 19.45. Og der er dødt. Og der er bare mega dødt. Diskotek er åben. Så det er bare... det er noget lort i dag. Men vi skal ikke glemme hyggen, og vi må holde humøret højt, og... Vi skal ikke dernede. Nej, vi skal ikke ned hernede, så bliver bare slået ned. Ja. Hvis vi går ned i manden til den dag, vi skulle dø, så vil jeg være lykkelig og en gang forsøg på at tænke halv hjælp eller sejle igen. Jeg vil ikke engang savne dem. Jeg ved, hvad vi to kan gå igennem ild og vand, og jeg vil elske dig til verdens ende. Imens du står derude og pisser, mand. Hvad så? Og vi kræftede på at uploade vores første video, mand. Yeah! Hvad siger du? Skal lige have det sidste ud, eller hvad? Jeg tror, du skal have det hele ud på den her nyhed her. Vi har nemlig fået lagt vores første video op på vores kanal. Det er bare en... Hvor fanden gør man det? Yes, lige der kan I se. Det er bare en at følge med. Det bliver vildt. Det bliver bisk. Ja, for helvede, mand. Kan I se det, mand? Kan du se det? Kan I se det, mand? Kan du se, at vi har haft en allerede? Hvad så? Kan vi lige få en status her? Hold kæft, Ian. Hallo, min bror, you need to wake up, wake up now. Så kom sovdyret op. Dårlig skid, mand. Men vi har gjort os klar, og så smutter vi ned til hans forældre og får dem morgenmad nu. Og så... Jeg tror, at planen er, at vi skal op og kigge på noget tatoveringsværk, et eller andet fis. Så, vi snakkes lige ved. Så nu er vi kommet tilbage på hotellet, og lige ligger derinde og redigerer noget video. Men planen er nu her, at vi skal ned og kigge på en tatovering, for at se om det kan være noget. Olje han skal lige nogle shorts her, vi kan gå nogle steder. Men han er lidt sløv, ja. Lidt sløv, ja. Hansi, min bruder! Hvad fik los?
Er du klar? Nej. Jeg er træt. Hallo. Nå, men vi har jo... Nej, jeg ved, der er tændt. Nej, du gjorde sgu da ikke. Gjorde jeg det? Du sagde mig ikke. Jeg så sgu da ikke, du tændte. Nå, men det gjorde jeg. Nå, men vi har været inde i den her på famøse tatoveringsbutik her. Og vi aner ikke, hvad vi har. Som i ingen idé. Så nu går vi videre til to andre tatoveringsshops. Og så kigger, om vi kan finde noget inspiration. Fordi at det er så dem, der er op. Det er de professionelle. Det er dem, der skal tatoveres. Ja, det er min guttermand, han der. Så ja, vi må lige se, hvad vi finder på. Vi var også inde i nummer 2 tattoo shop her, og vi fandt... Ikke en ski, mand. Så vi går videre til nummer 3. Og tredje er... Hvad er det, man siger? Tredje gang er lykkens gang. Ja, lige nøjagtigt. Så vi satser. Men det ser sort ud. Det ser rigtig sort ud. Åh, det klør. Ja. Vi fandt sgu lige sådan en marked her. Ja. Ja, der er også det. Det er meget lort. Det er fandme meget lort, mand. Så færdig. Få nogle oliven her. Ej. Få flæskesvær derovre. Ej, du kan få... Det er ikke noget, der virker interessant. Det er en anden vej. Det er så stort der, mand. Det er helt vildt. Det er fandme kæmpe, det her, mand. Det er så færdigt. Nå, Albert, læg over din tykke dreng. Se, hvad vi har fundet her. Det er lige noget for dig, mand. Det er bedst, Tom. Det er bedst, Tom. Se, det er tykke dyr her, mand. Jeg skal gerne lige spise morgenmad. Jeg vil gerne med at bestille is, mand. Se her igen. Godt. Ja. Nå, sagen er den. Vi har sgu ikke lige fundet nogen af de der tatoveringer. Det der med tredje gang er lykkens gang, det passer ikke. Nej. Vi leder lige lidt selv videre, og så ser vi, om vi ikke kan finde et eller andet. Vi snakker om måske et eller andet... Ja, det ved ikke. Noget, der kendetegner på en corolla. Et eller andet. Jeg ved det ikke. Et eller andet. Vi prøver lige at se, om vi ikke kan finde et eller andet. Men ellers, prøv lige at se det her. Ej, det er altså lækkert. Du må lige spise min is i fred, mand. Slap sgu da af, mand. Anti, min bror. Tak for lås. Er det også sådan lidt rillefaser derhjemme? Slip. Ja, men lige en update. Vi fandt egentlig ikke rigtig nogen tatovering, og lige nu ligger vi bare ned. Vi har en idé, men vi ved ikke lige sådan helt. Så vi ligger egentlig bare lige ned i poolen og lige slapper lidt af og nyder lige solen her. Og får noget sol med en i UV. To i UV. Men, sådan. Ja, I kan lige se solen her. Ja, det er så bare lækkert her. Fugl og lidt skygge det over, hvis man det, man har lyst til, men altså, vi er sådan nogle blege danskere, vi skal have noget farver og noget, jo. Jeg har for fandme aldrig farver, da. Det er godt nok koldt, synes jeg. Er det? Så kom der. Får jeg en is senere, så? Hva? Får jeg en is senere, så? Du får hvad? En is. Og du får ikke en skid, mand. Du får en røvfuld. Er det koldt? Åh, det er koldt, mand. Må jeg lige spørge dig, er det koldt? Ja, det er for frisk, mand. Prøv at se, nu blev pivskiden også klar. Ja, det der sker nu, det er, at vi skal i det her meget, meget, meget kolde vand. ja, vi skal ind i vand her. Jeg tager lige med. Nej! Skridt længere bagud, du skal have ordentligt tilløb.
Ja, jeg hop for helvede. Ja, hop! Skala fra 1 til 100. Hvor koldt er det? Det er 2 millimeter, det her. Det er koldt. Det her, det er vi er minusgrader her. Det er fandme koldt. Fandme koldt. Vi har kraftedeme lige fundet ud af, at man kan få taner. Jeg har sgu da fået en tanlejen, mand. Oha. Så nu er det altså bare... Ja, du skal lige huske at skifte hver halve time. Så vender du dem lige om. Ja, lige præcis. Også fødderne. Ja, også fødderne. Super. Det er fandme i orden. Det er bare lækkert. Ej. Det er så bedre end at være i Danmark, det her. Ja. De siger, det føles som 18, men det passer altså ikke. Nej. Det føles i hvert fald rimelig varmt. Det føles som 23 eller sådan. Og vi er allerede faktisk ved at være tørre. Det tog 5 minutter. Så Nej, vi skal ikke i vandet igen. Jeg skubber din stol i vandet på et eller andet tidspunkt, når du falder i søvn. Så får du da se det der. Men vi ligger lige her og får lidt tæt. Og så finder vi lige ud af, hvad der skal ske. Vi snakker om går i storcenteret her lige om lidt. Og vi skal have byttet en ring måske. Nej. Fordi størrelsen mindre, så bliver den kraftet med sådan en lille mand. Jeg har sådan en pølsefinger her. Så vi ved ikke lige helt, hvad der sker, men jeg tror bare, at det bliver en afslappende dag lige sådan. Og så skal vi i byen i aften. Ja, vi skal i byen i aften. Vi snakkede om at tage ud og køre noget go-kart faktisk. Ja, det er rigtigt. Så det må vi lige se. Ja, det må vi lige se på. Det skal være nok blive godt. Og lige var han sendt med lige barn efter sådan to her. Så går vi sgu lige ned og overrasker. Hvad har du taget med? Jamen, der er lige 2 gode kolde byser fra køleskabet her. Ej, så lækker det der. Det er godt gjort det der. Det er godt træk. Det duer bare. Så er vi bare ude på hotellet her. Vi er lige gået ud. Vi skal gå over i Storcenteret nu. Og så skal vi lige over og kigge lidt. Vi skal over have noget mad. Vi skal over have noget mad, ja. Vi skal ikke lave samme fejl. Vi skal ikke lave samme fejl i går, nej. Vi skal have noget Subway snakker. Ja. Det og så skal vi lige også se på det der go-kart, der var, fordi vi har snakket med min far om at komme ud og køre. Han vil nemlig også gerne med. Så det er egentlig planen, og hvorfor er det, vi går den her vej? Vi skal sgu da en anden vej. Er det ikke den her vej? Nej, vi skulle op ad vejen her til venstre. Nå, og så er det bare lige ud. Det kunne Bjarne ikke vide noget om. Kan lige se det igen? Det kunne Bjarne ikke vide noget om. Nej. Det kunne Bjarne ikke vide noget om. Vi kommer i supermarkedet. Vi lige har fået noget mad her. Subway, det er bare vejen frem. I lige se her, det ser bare godt. Jeg lige bestilte sådan 2 der. Nej. Ja. Og der er fået noget mad her, og det smager bare super rent. Lige en status her på Storcenteret. Frederik han har smidt den ene sko, fordi han har ondt i stortåen. Og vi er fået spist og sådan noget, så nu prøver vi lige at finde en go-kartbane. Vi ringer lige til dem, fordi jeg ikke kunne finde det, og de siger, at det skal ligge herinde i Storcenteret. Så det er spændt på at se. Eller det er vi. Og ja. Så er vi altså kommet op på anden sal. Har vi altså ikke lige været op før, men det ser sgu ud til, at de har ret mig. Det ser sgu da fedt ud, det her. Det her, det ser så fedt ud. Det skal I lige se. Ej. Det er godt. Go-kartbane hele vejen rundt om Storcenteret og en fin udsigt her. Så er der en lille mini-go-kartbane herovre. Men de store drenge her, de skal herover. Det er sgu da ham Alonso. Det er sgu da fedt. Det skal vi da prøve det her, det er da helt sikkert. Hvis der er nogle skohoveder derude, der lige ved, hvordan man kan få dem her til at bukke, uden at ja, det der det går ned i store tåen, mand. Så må jeg gerne lige kommentere, fordi at, fuck, det går ind i den store tåen, mand. Så jeg går bare her meget ud rundt uden sko. Du ligner bare en eller anden hjemløs med en sko. Okay. Ja. Okay.
lige lagt noget toiletpapir ned i min sok. Så nu spiller det bare. Når skoen går igen. Skal vi altså tilbage? Ja, det skal vi. Ja, det bliver vi nødt til. Tag den, Frederik. Den der kan jeg sgu da ikke nå for helvede. Den er også god. Ja, bare kom nu. Det er jo kun uden på, jo. Ej, den ser god ud. Er du sindssyg, den ser god ud. Hold da op. Den ser godt nok god ud. Nej, ja. Den er godt nok også beskidt. Det var bare fuglelort eller et andet. Ja. Tror du ikke, det er fint nu? Bid for helvede! Den er der, hva'? Det er bur, hva'? Plejer der at være så mange kerner i en appelsin? Nej, det ved jeg sgu da ikke. Den er ikke god. Nej. Hvad rater du den 1-10? Vi har 3 1-10'er skalaer. Den første, surhed, får en 10. Godhed, der får den en halv. Og renhed, der med den. Renhed. Det ved jeg sgu ikke lige. 0, tror jeg. Minus 3. Ja. Kan du ikke lige prøve lige at komme med din skjort? Er du lidt træt i beneren? Kan du lige gå væk med de klamme hænder der? Nå, drenge og piger. Vi har slappet lidt af på hotellet og redigeret nogle part 2 til jer. Og nu er vi på vej ned til mine forældre, fordi vi skal igen spise aftensmad med dem. Og der er noget mere gang i byen i dag. Der er nogle flere mennesker. Hola. Hola, chica. Hola, hola. Ja. Så vi skal i hvert fald derned, og så skal vi have noget mad. Og så skal vi altså i byen. Så skal vi ud af Amager. Fordi i dag, der er nemlig åbent. Og så lige som bonusinfo. Så fandt jeg ud af, at jeg kunne tage min sol ud. Så nu går jeg uden sol. Fordi at, så gør det ikke ondt. Så nu går jeg den lige til, så har den med i baglommen, hvis det er, det bliver godt på et eller andet tidspunkt. Ja, så kan man lige hive den op, du ved. Hvis der er en, der lige skal have nogle tyrkerflader. Flader. Rup! Så får de altså bare med sut, eller med solen. Ja. Sutskoen, det er solen. Så vi finder ud af. Så nu smutter du lige derned, så må vi lige se, hvad vi skal have at spise. Lige en update på vores elektrikerven her. Han har sgu fået kablet ind i væggen her. Det har nok taget ham 4 timer med den lille skruetrækker og en hammer, men ja. De er bare i gang her. Vi har fået noget mad her, og det ser faktisk rigtig godt ud. Min det er bare en klassiker. Din det er bare en klassiker. Hvad har du fået her? Spaghetti bolognese. Det er bare en klassiker. Det er klassiker. Jeg spurgte jo bare tjeneren, hvad vil han anbefale. Så sagde han sådan en her, og det ser eddermame godt ud. Nøj, ja. Og rejer, og Så er vi gået for mine forældre af, og vi er på vej mod en bar, fordi at vi er fulde af mad. Og nu skal vi have nogle kolde øl. Og vi går faktisk lige forbi den bar, vi skal ind på senere her. Den ligger nemlig lige. Gør det nemlig, så er vi der. Yes. Men nu skal vi... Åbne nu, vi går lige ind på tatoveringsbutikken her, lige en... Det går vi lige ind og kigger på, så venter vi tilbage. Vi går lige hurtigt ind i den der tatoveringsbutik. De har stadig ikke noget katalog, man kunne kigge i, og han sagde bare, at vi skulle google på internettet. Hold da kæft. Det har flyver på i dag, hva'? Ja, det har du da. Det var det godt. Nå, men nu er vi lige på vej ned. Vi går ned på molen her og lige prøver at finde en bar, vi lige kan sætte os ind på. Nej. Vi holder lige pause. Nej. Nå. Men vi filmer lige, eller vi vender lige tilbage til jer, når vi har... Skal du bruge et ordentligt kamera, eller? Vi har altså fundet en bar her.
Vi har fået to øl, og vi tænker egentlig at sige tak for den gang, og så vil vi faktisk, vi smutter videre i byen her om en times tid, der åbner det. Fordi de åbner faktisk klokken 10 for den klub, vi venter på. Ja. Men vi tænker egentlig at slutte den her. Vi tænker egentlig at slutte den her i forhold til, at så har vi vores bytur med i den næste video. Vi ville gerne have haft noget med i her, men den bliver sgu for lang. Så vi slutter den her, og så håber vi, I vil tage godt imod det hele, fordi at, det tager sgu noget tid at filme alt det her og klippe det sammen. Men det er fedt. Det er fedt, og vi kan allerede se, at vi har fået mange gode henvendelser og sagt, at det er fedt, så keep it up. Tak for den gang. Så ses vi bare i jorden. Ja, træerne, det bliver vildt, fordi der er vi i byen. Det bliver en vild start, men den her, den bliver også sjov. Den bliver faktisk, vi synes alt er ret. Den her vlog her, den er faktisk mega sjov. Så tak, og vi ses. Peace out. Peace out.